Vi har om emuer. Hej Helene, du er en cybergoth-pige, og du ved en masse om emuer. Da emuer og goth er to kulturer, som ligger tæt op ad hinanden. Desuden er du i dag talsmand for Alexander, som er emo. Hvordan vil du definere en emo? Som en mode, vil jeg næsten sige. En måde at udtrykke sin individualitet på. Okay. Så, hvorfor valgte Alexander at være emo? Det skal du ikke sige. Hvad var det, du sige? Hvorfor valgte du at være emo, Alexander? Det var noget med musikken, der udtrykker sig, og for i stedet for at gå og skulle fortælle alt, så kan man vise det igennem sit tøj. Så hvis man er sort, så er man det dårligt. Ja. Okay, Helene, har du prøvet at være emo før? Og kunne du godt tænke dig sådan at være emo? Nej, jeg er på en måde afskyr lidt kulturen efterhånden, da det er blevet alt for meget ungdomsmode. Og jeg vil ikke sige, at jeg har været en del af emo-kulturen. Nej, du kunne ikke tænke dig at være det? Ja. På ingen måde. Så et sidste spørgsmål. Har du planer om at være cybergoth, som du er for evigt? Altså for altid sådan? Så jeg tænker mig at blive i kulturen, så længe jeg overhovedet kan. Altså, jeg vil ligefrem kalde det en livsstil, jeg lever i. Og et miljø, som jeg ikke vil slippe på. Så du føler dig tilpas i den situation, du er i? Jeg føler mig 100% tilpas, og føler, det er sådan, jeg føler mig, og sådan jeg er. Er dine venner også cybergoth? Det er forskelligt. Altså, jeg har nogle cyber, industrial og gotiske venner. Så de respekterer din mening og din tøjstil? Ja, det gør de fleste også, selvom at de måske ikke er alternative. Okay, tak. Hej Alexander, hvor gammel var du, da du blev emo? Og for cirka mellem 12 og 14. Hvad var det, der gjorde, så du blev emo? Jamen, jeg synes, det var fedt, og man kunne udtrykke sig. Har musikken ikke haft en påvirkning af? Jo. Ja, er der nogen specielt band, Som jeg hører nu, eller som jeg er begyndt. Og som jeg i det hele taget? jeg har hørt mange bands. Jeg har hørt Slipknot og Children of Bodom og Dimmu Borgir og Behemoth og Him og alle mulige andre bands. Hvor er det så, du køber dit tøj hen? Jeg køber det på Punkshop eller i Black Number One eller almindelige tøjbutikker, hvor man kan få sorte t-shirts. Okay, men nu når du sådan er emo, er det så ikke svært at integrere sig i samfundet, når du bliver ældre? Jo, men man kan selvfølgelig bare forklæde sig, kan man sige. Man kan tage det af, hvis man skal på job, eller... Så når du bliver ældre, så bliver det bare sådan noget fritidsnået? Jeg vil ikke sige fritid, men hvis man er på job, så skal man selvfølgelig ikke gå og skræmme folk. Ja. Det vil være lidt uhyggeligt med en sådan metallæge. Ja. Hvad med dig, Helene? Altså, jeg har tænkt mig, når jeg kommer ud på arbejdsmarkedet, så skal det godt være, når jeg skal starte jobsamtale, at jeg vil tage de piercinger ud, som jeg nu havde, eller måske tage lidt mindre stort makeup på, eller klæde mig sådan lidt mere, hvad min mor blandt andet ville kalde respektabelt. Og altså, men jeg ville da ikke kalde det fritid, det ville jeg bare kalde arbejdsuniformen. Ja. Ja. Så når du bliver ældre, så bliver det sværere at være emo og godt og sådan noget. Jeg vil næsten sige, at med de penge, du får arbejdet, ville det være nemmere sådan at skaffe tingene af tøjet. Jamen, har du nogensinde oplevet, at folk råbte efter dig eller andet? Næsten dagligt, men altså, lige for at jeg får rundt og griner af det, jeg synes, det er komisk. Ja. At folk blandt andet den der typiske replik med, at det ikke er fastelavn længere. Ja. At de ikke kunne finde på noget mindre originalt. Ja, folk burde respektere sådan, som du er. Ja, og hvis de lige skulle råbe, så ville de sige noget, der lød sjovt. Men efter ved at blive kedelig. Ja. Tak skal I have. Ja. Og så det var så vores videoklip om de der cybergoths og emuer. Begge ting. Okay. Fedt.